Hej, og velkommen til Ask Me Video. Mathias og Niklas DK. Det er mig. Eller, det er ikke mig. Det er mig, der er Mathias. Det er Mathias. Vi har fået et spørgsmål fra Brian the Horse 1, 2, 3. Der spørger, 1, 2, 3, 4. Der spørger, hvor mange hold kæft bolcher kan du have i munden på en gang? Og ret mange. Mathias, hold kæft bolcher. Jeg snakker om Niklas. Vi laver Ask Me, hold din kæft. Hvad Nu kan du, vil jeg Mathias? begynde med at tage den første. Og masser af plads endnu. Der er spænding på. Satan, mand. Det går godt indtil videre i hvert fald. Hvor satan, mand. Kraft, En vild basse. Se, hvor mange gange gennem munden på en gang. Hvad tror jeg? 14. Han kunne Jeg have... have 14. Mathias, han kunne have 14 hold kæft bolcher i munden på en gang. Ja, for jeg tog fat i din to. Men Så sæt den ind i nogle spørgsmål. tak for denne gang. Kommentar op for oven og subscribe for nede. Er det nede nu? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er nede. Altså, at klikke ovenover, hvis det er lige meget. Giv den gas derude.